Hej, mit navn det er Christina. Jeg er kreativ leder og sanger på naturopera for børn og deres familier. Og jeg sidder lige nu derhjemme og drømmer mig afsted til Fyn og til Langeland, hvor vi i maj måned, der skal vi lave nogle rigtig fine forestillinger. Naturoperaen er en udendørsforestilling, interagerende forestilling, og det er, hvor vi fjerner operaens naturlige rammer, altså de skrå brædder og storbyen, tager den ud derfra, og så smækker vi den ud på lokalområder på Fyn og på Langeland. I forestillingen bliver vi introduceret til forskellige karakterer i form af dyr og naturelementer. Sammen skal vi skabe, og vi skal finde den gyldne naturskat. De 3 steder, vi skal ud på, det er blandt andet Glavendruplunden. Det ligger op omkring Nordfyn, og der kan man opleve Glavendrupsten, der er dækket af en masse smukke runer. Vi skal også til Regisekilde. Det ligger i Nyborg Kommune. Det er et rigtig smukt sted, og har man ikke været der, så synes jeg bestemt, man skal tage ud og besøge det. Det 3. sted, vi skal ud til, det er Skovskov Gods. Det ligger helt vejen ned på Langeland. Skovskov Gods er en naturdestination for børn, familier og naturinteresserede. De 3 steder, dem skal vi ud på, og det glæder mig utrolig meget til. Hvis man nu synes, det her det virker interessant, så kan man følge os på Facebook, hjemmeside, vores Instagram, hvor der vi sådan løbende kommer med nogle opdateringer. Og hvis man allerede nu tænker, yes, vi skal bare afsted, vi skal bare opleve det her, så har jeg også sat nogle links under den her video her. Jeg glæder mig utrolig meget til at se jer.